sidder her foran talent. Du var super talent. Tak. Var du specielt nervøs for i aften? Ja, det var jeg. Du var meget nervøs? Ja. Okay. Ikke meget, men næsten meget. Var det her ligesom klimaks for det hele, kan man sige? Er det den største begivenhed i talent? Ja, fordi hvis du har kommet så langt til finalen, er det bare... Ja. Det gør ikke noget, hvis du vinder eller ej. Du er i finalen, du har allerede vandt. Ja. Fordi du er i finalen. Okay. Hvad har du tænkt dig at lave for fremtiden af? Jeg skal bare stadig synge videre. Ja. Meget? Ja. Okay. Kan du fortælle lidt om, hvordan kom du på at synge på den her meget specielle måde, men det lyder meget, samtidig meget smukt? Ja, men jeg kan bare lide det her type musik, og så min far, han har bare vist mig, at musik er... Okay. Hvad var du... det nummer, som du sang i aften, var det specielt til finaleaften, eller var det ja, bare... Ja, det var det, fordi... før finalen og før semifinalen, der var sådan... Jeg ved ikke, hvis jeg skal synge And I'm Telling You for semifinalen eller finalen. Jeg ved ikke, hvis jeg skal synge fra Mary for semifinalen eller finalen. Okay. Det er nogle rigtig flotte sko, du har på. Er det nogen, du har på hele aftenen? Nej. Det er det. Nej. Du har nogle andre på. Ja. Okay. Nej, jeg havde ikke sko på. Du havde ikke sko på? Du var bare fod. Fint nok. Tak skal du have. Det var tak. Alt. Tak. Ha' det godt. Hej.